Sådan. Yes, man. Hej, jeg sidder lige og skriver på kønmisudtagning. Nå, vi vil bare vise dig gallervideoen. Er I allerede færdige med det? Ja, det er vi. Eller, det ved jeg ikke lige, hvad man skal sige. Det må du selv se. Litteraturhistoriske perioder. For det første, så ved det ikke, hvad litteratur er. For det andet, så har det ingen historiebevidsthed. Det er normer. Jeg må sige, at jeg synes, det er en rigtig dårlig idé. Jeg kan jo godt grundlæggende være i tvivl om elever, nu om det læser på et voksen nok niveau til overhovedet at forstå temaet. Jeg tror ikke, eleverne de er interesseret i at forene fest og faglighed. Så der tænker jeg lige, man må lægge hovedet i blød en gang til. Det kunne godt blive lidt ydmygende for jer, hvis alle ville have pixiebøger. Okay, det kan jeg godt se. Vi må finde på noget andet. Hej, Mads. Hvad sidder du og laver? Jeg giver stemmekarakter.